Arkitekt Merete Odgaard kigger sig omkring i Gellerup. Hun kigger på det område, hvor hun selv om få år får sin nye arbejdsplads. Jamen, jeg synes, at det er positivt. Dels så kommer jeg fra området. Jeg kender det rimelig godt, og jeg er meget glad for at bo her. Men endnu mere, så synes jeg, at det er rigtig positivt, at vi får skabt en stor, attraktiv arbejdsplads, hvor vi kan arbejde sammen på tværs af fagforvaltninger. Aarhus Kommune flytter omkring 1000 medarbejdere til Gellerup for at gøre området mere attraktivt og varieret. Det bliver jo en stor arbejdsplads med mange medarbejdere, og derfor forestiller jeg mig et hus, som er levende og som er dynamisk, og hvor der er mange mennesker, der kommer og går. Og det tror jeg bliver en rigtig positiv oplevelse, at der er så mange mennesker, som har deres arbejde herude, og at det ikke kun er et boligområde. Den nye kontorbygning ventes at stå klar om 3-4 år, og til den tid vil op mod 1000 kommunale medarbejdere, som i dag arbejder i det centrale Aarhus, altså få deres daglige gang i Gellerup. Jeg er ked af på den måde, at det selvfølgelig også er attraktivt at have en arbejdsplads i Midtbyen. Og personligt så kommer jeg til at miste min cykeltur frem og tilbage op og ned ad Viborgvej. Men jeg ser faktisk mere frem til at få en spændende arbejdsplads, som er indrettet efter de folk, der skal være i huset. Og som sikkert også kan udstråle noget banebrydende arkitektur og gøre, at der kommer et helt nyt positivt opmærksomhed på området.